Ayo, velkommen til min video. Nu sidder Laura lige her. Klokken 7 om aftenen. Og jeg ved at se, om hun kan finde et spil, der er sjov på nettet. Men det er ikke det nemmeste, eller hvad, Laura? Så hvis nu nogen af jer har et fedt spil, som bare siger spar 2, så kan I lige skrive det ned i vores... Hvis I har nogle gode idéer, Laura kan spille. Nogle spil. Jeg kan lige have hentet det der, jeg skrev efter. Det skal du i hvert fald skynde dig. Ja, ja. Så tager vi tid. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7. Og det tog det at hente. Er det sådan en adresse, du har på et spil? Det er ikke nogen af dem, der står der. Nu laver hun spiller jo rigtig meget Roblox, men nogle gange så kan det ikke også være godt at prøve noget andet i Roblox, ikke? Mm. Er det der ikke også sådan noget, eller hvad? Jeg tror, det er det her. Ja, så trykker du bare deroppe. Det ser den. Hvad hedder det spil? Jeg ved ikke om det er det, men jeg tror... Catch Your Life Stories. Det må vi se, det er noget, vi. Eller hvad? Uha, det stormer udenfor og regner helt vildt. Ja, min støv gik også i stykker i dag. Ja, dine støvler. Min støv. Ja. Er den klar nu? Ja, og på tryk op for oven der. Der? Ja. Eller hun har jo sådan nogle lidt finere støvler, hun går i skole i. Hun har sort nogle, men så skulle Laura lige lyne dem i dag deroppe i skolen, og så faldt hele solen af. Det har vi så ikke lige prøvet før, og vi kunne heller ikke lige finde ud af, hvorfor den gjorde det, fordi det er ikke sådan, at... Ja, det burde den jo ikke kunne. Men det gjorde den. Så Laura måtte gå hjem på en støvle, og så i strømpesokker i den anden. Det var godt, mor hun hentede jer, hva'? Vi skulle med en bus eller et eller andet. Er det så noget, der er noget ved, eller hvad? Ej, hvad har du nu lavet? Gad du ikke alligevel? Det er et spil, du har fået for nogen fra skolen, eller hvad? Hvor har du så fundet adressen fra? Jeg har ikke fået den. Den er inde på Roblox. Ja. Jeg tror ikke, det var det. Men altså stadigvæk, hvis nu I har lyst til at spille med Laura på Roblox, så er det stadigvæk nu, så 090910. Og hvad var det nu? Du havde også en anden en. Hvad havde du ikke? En anden en? Adresse. Havde vi ikke lavet to engang? To hvad? Adresser! Det kan jeg ikke huske. På Roblox.
Er du ikke en både derpå og så på iPad'en? Jo, den her, jeg har på computeren, har jeg også haft på iPad'en en gang. Men jeg har, men den, jeg har på iPad'en, virker ikke lige nu. Nå, fordi jeg synes da nok, vi har lavet to en gang. Nå, så er det nu så 09.09.10, hvis jeg vil spille med Laura på Roblox. Nu vil vi snart slutte videoen af. Og husk nu at abonnere. Tak fordi I så med. Og hvis I nu har et godt spil, Laura, hun lige kan gå ind og spille på, så kan I, må I godt skrive den i kommentarer. Fordi jeg har jo godt tænkt at prøve noget nyt og spændende. Hun ved bare ikke lige helt, hvad det skal være. Men tak fordi I så med. Tak fordi I så med. Hej hej.